God aften. 20 over 4. Så det er et meget tidligt aften, men altså, det er aften. Jeg har min egen tid, min egen. Når det er mørk, så er det aften. Så det vil blive aften nu. Så det bliver tidlig aften om vinteren her. Sidder og læser om jøder og Israel og Jerusalem skal til. For mig, det er et kæmpe emne. Det er også noget, der kommer til at tage flere uger. Så jeg har lige pause med Nazi-Tyskland. Det må jeg lige vende tilbage til Nazi-Tyskland. Med mellemrum, fordi det er ikke sat ret emne, og for mig i hvert fald at læse om. Jeg synes ikke, det er ret sat rart at læse om. Så for hellere at læse om Israel og Jerusalem og jødernes historie der. Så jeg har tænkt på mange gange i dag. Jeg har tænkt lige at købe cola og lige en pose tips med hjem. Når der kommer YouTube-penge om 14 dage. Det er den 11. dag. Om 14 dage kommer der over 4.500. Jeg har kun brugt mit kassekredit en gang. 230 kroner. Jeg vil blive glad, hvis nu mit afdrag kunne falde 100 kroner eller sådan. Hvis mit afdrag kunne falde omkring 100 kroner til februar, det så jeg har så, jeg ved ikke hvor meget der var, 290 med min førdestruktion, og så er der 76 anfaldet med, plus 76 lige. Ja, så skal min kaskredit falde med 133 kroner, hvis min afdrag til mit kaskredit falder 133 kroner. Så har jeg 500 mere måned, som smart trick, den falder nu, fordi jeg har brugt 230 kroner. Så jeg tænkte på at bare spise de næste 14 dage, må bare spise, hvad der er derude. Så jeg har sådan noget grønt pesto, som faktisk smager helt fint. Noget grønt pesto her. Der er tre af dem. Sådan noget grønt. To af dem, min mor købte. Den der farve her, jeg købte til prøve. Og den her laver. Vi skal ikke putte den hele, synes jeg. Så de er ligget her flere måneder, sådan på. Så lad os koge en halv pose pesto. Nej, en pose pesto, tror. Og så lige vente i det der pesto bagefter. Og spise, hvad jeg har. Også der er masser af kød og pulser for. Der er mad, der er mad ret for måneden. Så er vi simpelthen, jeg ved ikke om man skal, men jeg tror bare, nu plejer at putte, når jeg koger pasta skruer, plejer at putte. Og der går nok meget i, med at putte lidt olie, men jeg faktisk har ikke så meget fedtstof på det her. Og lad os være med at gøre det næste gang. Lad os være med at bruge mit fedtstof, det skal jeg fjolle ned. Sådan på pastaskruer uden olie i vandet. Og tænde for det. Den er lige der, den er måneder åben her. Så skal jeg bare lige her. Sådan der. Det er lige den her der pastakruer her. Så det skal ikke koge så lang tid. Det skal koge 10 minutter eller sådan. Og jeg bruger boksen en her. Jeg ved ikke, om jeg skal spise den hele, eller hvad vi skal. Jeg kan bare bruge en halving. Det bliver for meget med en heling, så skal du gøre det. Prøv en halving, vender det en halving. Det bliver for meget med en heling. Jeg skal ikke en heling i. Så
tager en og halv. Så er der tre poser pastaskruer mere. Det der er havregryn. En der er åben her. En masse frø. Ja, det er godt. Sådan noget. Skal også spise der er dem her. Holder så flere år. Holder så tre år så. Så der er også pastaskruer her. Så skal jeg spise der, den her. Så lad os stille det der havregryn derop. Nå, der havde mit ting. Jeg synes nok, jeg havde ting, der står her. Jeg kan godt lide ting. Lige løb den hen, så jeg kan sætte den. Earl Grey te der. Jeg går også nok ikke stå der. Jeg vil lade os flytte den herned så. Der er te der. Og salt og sukker også faktisk. Det er lidt, ikke bare lidt tør for salt. Så må jeg lige smide havregrynene herop. Der er to poser havregryn. Så der er en der er åben her. Så bare ikke noget mælk. Og det er jo så købt her. Masser af salt, det er den her, den er også ved at knække helt. Den er ved at knække helt af nu. Der er faktisk ikke så meget ris, der er to ris tilbage. Så vi venter til det er kogt op.